Der er det fly, der som vi skal bort med i morgen tidlig klokken 5 om morgenen. Der er der lige juletræ ud af ølflasker. Så er vi på vej tilbage igen mod det andet fly, vi skal med. Det står lige borte fra det der. Så skal vi med det der over. Kan I se det der? Lige efter. Vi må hellere skynde os over. Der er det. 6, 4, motor 1, 2, 3, 4. Og vi skal smide business class. Så det er helt foran. Vi skal sidde. Der er lige rundt om, hvor vi er. Godt nok et nederen sted, synes I bare ikke. Synes I ikke, det er et nederen sted? Der er vores bil, som vi lige har kørt med herover. Ja. Der er vores butik, som vi har. Der er der en hest og en elefant. Der er flyet. Kæmpe, gigantisk. Synes I ikke det? Lige der peger jeg på det der. Pepsi. Fy for fanden. Prøv lige at se det der. Og vi skal sidde helt foran. Prøv lige at se en vilde ting flyder her. Prøv lige at se det. Se lige hvor man her. Den er sygt efter Charles 20. Se lige. Vi skal sidde helt foran. Helt lige. Der var de der to lukket. Så skal vi sidde lige bagved dem. Og prøv lige at se. Sådan ser det ud. Sådan der. Sådan ser det ud. Far, du ved godt, jeg filmer. Du ved godt, jeg filmer. Mhm. Skal vi tage nogle billeder?